som er socialrådgiver på vores skole, og vi har en række spørgsmål til dem. Hvorfor har anerkendelse en stor rolle hos os mennesker? Jeg tænker, at anerkendelse er rigtig vigtigt, fordi det har en sammenhæng med selvværd også. Det har en betydning for, at jeg føler, at jeg også er en del af noget. Ja. Det tror jeg er sådan rigtig, rigtig vigtigt for os mennesker. Men det kommer an på, hvad vi bliver anerkendt for. Fordi der er også en negativ anerkendelse, og det er, hvis vi bliver anerkendt for noget inden for en bestemt ramme. Så nu man siger forældre og børnene, at så længe, kære lille du, at du er inden for den her ramme, så anerkender vi dig for det. Men hvis du begynder at rende rundt med piercinger og alt muligt andet, det vil vi overhovedet ikke. Har vores afhængighed af anerkendelsen ændret sig gennem årene? Nogen, der beskriver, at